Nu er jeg så i Pibeland, nærmere betegnet den vestlige del af Toscana. Og de næste dage, der skal jeg så ud og opleve, hvordan man graver brierrødder, hvordan man bearbejder rødderne, og til sidst, hvordan man laver piberne. Det bliver rigtig spændende, og vi skal se en masse, og vi skal lære noget nyt. I dag starter vi så med at tage op i bjergene og grave rødderne op. Derefter tager vi ned, hvor de bliver skåret, sorteret, lagret, skåret og efterfølgende lagret igen. Sådan en brierrod, den er 50-80 år gammel, før den overhovedet kan bruges. Lidt tankevækkende. Og nu skal vi så ind og se, hvordan selve tilskæringen af pibeklodserne foregår. I'm going to do it.